Differentialkvotienten er f til mærke x0, som er hældningskoefficient for tangenten i grafen i punktet x0, f til x0. Som I kan se her har jeg tegnet en graf med en rød stiplet linje, som er tangens på punktet A, som også er punktet x0, f til x0. Differentiabilitet. Et punkt er differentiabelt, hvis der kan tegnes en tangent, der ikke er lodret eller vandret. I dette punkt, der ses her, kan man kun tegne vandret eller lodret linje. I punktet kan der ikke tegnes en tangent, der følger grafen gennem punktet. Og det er differentiabilitet. Jeg vil nu forsøge at bevise ligningen til tangent. Jeg har tegnet en skitse, der ses her, hvor der står x0 ud af x-linjen og y0 ud af y-linjen. Den buede linje her er min grafen f, og min røde linje her er tangenten til grafen i punktet x0, f til x0. Det trekantede stykke her skal vise hældningskoefficienten, og at det her er et skridt til højre. Fordi tangenten er en ret linje, vil forskriften blive fx er lig med a gange x plus b. Hvis vi går tilbage og kigger på første gang vi kiggede på hældningen til en ret linje, så har vi formlen a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Hældningskoefficienten for et fast og et løbende punkt vil blive a er lig med y minus y0 divideret med x minus x0. Og det er fordi i den første der har vi to faste punkter, kendte punkter, og i den næste der har vi kun et punkt på y-aksen der er fast, og x-aksens punkt er løbende. Vi fjerner brøken ved at gange over med x minus x0. Når vi har gjort det, så står y0 på den forkerte side af lighedstegnet, så vi isolerer y og sætter y0 over på den rigtige side, så det bliver plus y0. A bliver til f til mærke x0, og y0 bliver til f til x0. Og det gør det fordi at den faste y-værdi y0 er funktionsværdien til x0. Og i differentialregningen har vi lært at tangentens hældning a i x0 er f til mærke x0. Og nu har jeg bevist ligningen til tangent. Det næste bevis jeg vil kigge på er når f til x er lig kvadratroden af x. Og der starter vi i tretrinsmodellen, hvor vi starter med funktionstilvæksten, som vi ser her. Og jeg har markeret det blå her, det skal ligesom vise x, og den gule skal vise, at det er blevet sat under kvadratrod. For at fjerne kvadratroden sætter man den i anden, men det kan vi ikke her, så for at bevare minuset, bliver vi nødt til at gange med plus, som vi ser hernede. Og for at undgå at pille ved den anden side af lighedstegnet, fordi når vi ganger på den ene side, så skal vi gøre det modsat på den anden side, så laver vi det til en brøk. Se her. 2 sekunder. Hvor vi har ganget med det her, så dividerer vi også med det hernede, så ikke vi skal noget på den anden side af lighedstegnet. Så får vi fjernet kvadratroden, ses her. Og så kan vi også fjerne x0, fordi det er plus x0 og minus x0, så de går ud med hinanden. Nu finder vi differentialkvotienten, som også er sekantens hældningskoefficient. Og der bruger vi den her. Og fordi vi ikke vil dividere med 1, fordi at delta x vil sætte 1 i stedet for,
så bytter vi rundt på brøken, så den kommer til at hedde 1 divideret med kvadratroden af f til kvadratroden af x. Og nu vil vi kigge på differentialkvotienten, som vi nævnte over det som allerførst også er f til mærke x0. Og det gælder når, og det eksempel vi har, der gælder det, at delta x går mod 0. Og fordi delta x går mod 0, så kan vi fjerne delta x her. Og når vi fjerner delta x, så i stedet for at skrive 1 divideret med kvadratroden af x plus kvadratroden af x, så skriver vi 1 divideret med 2 gange kvadratroden af x.